Jo, hvad så der, forældre? Velkommen til Rosborg! Forældre, velkommen til Rosborg! Lad os prøve at gå indenfor. Det her er så dagligstuen, hvor man kan få en lille break, hvis det har været en lang dag. Som alle er. Velkommen til junglen, skolens mest awesome stay. Her på skolen spiser vi sundt og drikker sundt. Der er selvfølgelig altid nogle løbler, men vi er rigtig gode til at hjælpe på vej. Mountain Dew! Vitaminvand. Jeg er helt sikker. Stolen op. Her på skolen har vi mange svage sjæle. Heldigvis har vi så mange gode klassekammerater, vi altid kan hjælpe hinanden. Her på skolen har vi rigtig mange penge. Vi har så mange penge, vi køber glasfugle til 2,4 millioner. Så der! Kærlighed, sommerhed, pigen min, hun hedder Ive. Hun har en rigtig dejlig sukkertoppen af hun. Jeg elsker hende, hun er bare min, for jeg er ham, der leverer det store grin. Jeg er komiker med kæmpe K, jeg er rigtig god til det, der skal være sjovt. Men hvad med dig, skuespiller Sten, skuespiller fra USA og kontinent? Det er dig! Og hvis jeg ikke kan søge, jeg kan kraftigt give dig en dave, det er til dig, baby.